Okay, velkommen til en ny episode med Minecraft. Jeg er level 47, og vi skal enchante en bue. Nu skal vi se, om vi har en med. Nej, det har vi ikke. Vi skal enchante en bue. Og den her gang gør vi det level 47. Får lige se, hvad vi får ud af det. Nu skal vi passe på her, at vi ikke rammer nogen ting, når vi spiser. Der var en bue der. Og jeg har taget alle pilene med, fordi i slutningen af afsnittet, der skal jeg skyde med lidt buepil. I en, ja, et minuts tid. Der, jeg klipper det lige lidt sammen, selv i hvordan det kommer til at gå. Alt afhængig af hvor meget tid jeg har til at redigere det, så har der været en zombie her. Åh, hvor de irriterende, de gør det der. Om der har været en zombie her og brudt døren ned. Nu skal vi se, hvor han er henne. Nej, det er også lige meget. Han har i hvert fald været henne, det kan man godt se. Rimelig tydeligt. Så gør vi lige sådan. Vi laver bare en ny dør. Sådan. Det kunne vi da godt lige gøre. Så skal vi enchante en bue. Level 47. 48, lol. Vi vil ramme 47 med det samme. 48 igen. 48 igen. Tag noget her. Nu skal vi se. Nej, jeg klipper lige her, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fundet en. Sådan, så har jeg fundet en. Level 47. Ah, det er okay. Det er fint nok. Altså, kraft 5. Ja, det lever vi med. Lad os se, så smider vi den der ud, eller hvad? Eller lægger vi den bare op? Jeg tror bare, vi lægger den op. Nu skal vi se på. Vi skal også se, hvor mange skader. Det vil jeg sgu gerne se. Kraft. Er kraft, er det skade, eller er det... Nej, det er nok ikke knockback. Eller hvad det hedder. Jeg skal ikke lige, hvad det hedder. Det kan i hvert fald den der ind. Så jeg tager mega mange pile med. Prøv at lægge nogle af dem tilbage. Prøv lige at se, om vi kan lagt nogle af de her ting væk, som jeg lige, eller som jeg alligevel ikke skal med. Godt, godt. Hvorfor? Nå. Ja, nu har jeg enchantet en bue. Så vil jeg gerne have mit kort frem. Og så skal vi ud og løbe. Det er faktisk irriterende at løbe med et kort. Jeg vil gerne have sådan, når man det ved jeg ikke, tryk på en tast, så kommer kortet længere op. I stedet for når man kigger nedad, så... Det kan være lidt irriterende. Lidt smule irriterende, ja. Der er høns. Boom! Den døde. Boom! Den døde også. To fjer. Rimelig godt. Lille XP der. Og det ikke. Jeg tror bare vi løber et godt stykke. Selvom vi kan komme hele vejen ud til enden. Jeg kan lige have lavet hele kortet. Man kan jo se hvor der er sne og sådan noget. Roar. En creeper. Dum da dum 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 da dum. Jeg vil gerne have noget fire aspekt på min bue, så jeg enchanter lige en level 47 bue igen i næste afsnit. Jeg vil gerne enchant hver afsnit faktisk, hvis jeg kan nå det selvfølgelig. Det er ikke altid jeg har tiden til at komme i level. Det tager noget tid. Det er faktisk meget tid. Prøv lige. Vi skal herop. Prøver vi lige at hoppe her.
Det går rigtig dårligt. Og så stikker vi bare op her. Og det er stadig middag. Eller middag. Det skal ikke helt. Det ramte slet ikke. Det ramte jeg. Så vil jeg være derude. Bang. Mit lorte ben af arthropods. Eller leddyrenes banemand. Banemand. Vandemand. Ret ned navn på dansk. Nu vil jeg se, hvor langt er vi nået her. Det var slutningen af den der. Så kan vi jo... Wow, skal vi prøve at hoppe ud her? Eller lad være. Fuck. Ah, fuck. Kæft, det var skræmmende, mand. Ej, nej, det gør jeg slet ikke igen. Åh, jeg var lige ved at ramme, mand. Det var da helt vildt. Ej, det er dumt, når man slår med et kort. For man holder det i begge hænder. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, dan, så jeg lige kan komme herover. Jeg vil faktisk også gerne lige snakke om noget med musik, fordi det musik, jeg bruger til mine videoer, det har jeg fået tilladelse til af de brugere på YouTube, som har lagt det ud. Altså dem, der ejer rettighederne til musikken, har jeg fået tilladelse til at bruge, eller til at bruge musikken. Så selvfølgelig, den musik, jeg bruger, er lovlig, men det er også derfor, at det tager lang tid for mig at få ny musik. Fordi jeg er nødt til at spørge musikken, og det er ikke alle, der lige er god, eller er lige god til at svare tilbage, når jeg får spurgt, om jeg godt må låne deres musik. Så det kan godt være lidt et problem nogle gange. Og når jeg kommer til at spørge folk, om jeg godt må låne deres musik, og jeg så finder ud af, at eller jeg ikke ved, om de ejer rettighederne alligevel, så er det jo lidt nederen, fordi så har jeg brugt tid på det og ventet på at få et svar. Så helt klart, altså i stedet for at lægge video på YouTube, der ikke er jeres, altså med musik, eller videoindhold, som heller ikke er jeres, det er jo heller ikke okay. Det er ret irriterende, fordi det går ud over os andre. Altså, det er jo heller ikke lovligt at se det på den anden side, altså. Se eller høre. Det vil sige, at græskammer. Må jeg godt lige at få det med. Græskar, græskar. Oh, fuck. Åh. Oh. Åh. Oh. Wow, fuck. Det var fandme tæt på. Det gør jeg ikke igen, det der. Prøv lige den her vej. Er det ikke den her vej, vi skal løbe? Jo, mere den der vej. Det er irriterende at løbe med et kort. Man ender bare med at løbe ind i noget. Der. Det er meget dejligt, at jeg har den der store ting. Den store, flotte. Jeg skal lade en etage mere, men jeg ved ikke, hvornår jeg får tid til det. Får lige at se. Der kan godt være en etage mere ovenpå den. Det er der jo masser af plads til. Men det var den side af kortet. Så tager vi tager en lige så stille af de her sider af kortet. Man kan jo se, nu er der sne der. Okay, nu er der sne her. Nu kan I ikke se det på grund af... Ja. Men der er sne der. Lige der. Jeg ved det hvide. Ja, det kan I godt se. Og lige der, der er en... en swamp, tror jeg det hedder. Det er der, hvor det er sådan sumpet. Ja, det hedder det sikkert. En sump. En swamp. Ja, det er i hvert fald en sump. Nu skal vi lige have lagt de her ting ind, så jeg kan snakke videre. Nej, de skal ikke have noget.
Og skal derover. Nej, det skal den ikke. Skal herop. Det er smukt. Nu kan vi se, at det er ved at blive nat. Eller det er... Ja, det er ved at blive nat. Så... Vi skal lige have lagt resten af tingene ind. Jeg sad lidt og tænker over, hvad jeg skal lave nu. Men jeg har skrevet ned, hvad jeg skal lave. Jeg skal snakke om den engelske episode, jeg har tænkt mig at lave. Jeg ved ikke helt, om det bliver sådan noget. Nu får jeg lige se. Fordi... Altså... Jeg er lidt nervøs for mit engelsk. Altså, det skal jeg sgu ikke lægge skjul på. Det er ikke det bedste, men jeg vil gerne prøve det. Det er meget udfordrende. Sjovt, tror jeg. Helt klart. Det er også derfor, jeg springer ud i det, altså. Det må være fedt. Hov. Man kan ikke spise noget, fordi så prøv at se. Så åbner man en kiste med det hele. Men. Skal vi se. Men den engelske episode, den vil jeg se, hvornår jeg kan få plads til, hvis den kommer. Gør vi lige sådan her. Gør vi lige sådan her. Okay, nu får vi lige se. Jeg tror faktisk, jeg cutter her, til jeg er level 20. Så mødes vi dernede. Så vi ses lige om lidt. Okay, velkommen tilbage i... Nu skal jeg tænke. Jo, jeg er level 51, som I godt kan se. Jeg har stået 2 timer FK her, og jeg har lavet lidt om på rummet i mellemtiden. Her der kan man se ind. Som jeg tror, så kan de ikke se mig. Okay, det fejler lidt der. Og hvad er en stok? Hvad er så meget dyr? Men det er første gang, jeg ser det, så... Der burde ikke være noget galt der. Nu dør han sikkert, når han rammer ned. Det er lige meget. Jeg har lidt om her. Prøv at putte noget i. Hvis vi har noget. Det har vi ikke. Vi skal lige sætte lys tilbage der. Men jeg har sat half-slaps. Eller halvsten. Half-slaps. Man tror, de kan ramme og sådan noget. Det kan de bare ikke. Se, der døde han. Men... Jeg har lavet lidt om at cobblestone, og så her, der ligger mad, de her 2, 3, ja, de 3 der. Der ligger spader og svær. Og her ligger ikke noget nu, der ligger hjelme. Dem har masser af. Helvedes masse. Prøv lige at gøre sådan her. Godt, vi skal have enchantet noget. Jeg tænkte lidt på enchanten skål før, men det gider jeg ikke lige nu. Jeg vil gerne have en efficiency et eller andet pickaxe. Virkelig gerne. Og der er en stor slime. Åh, dejligt. Lige når jeg begynder at optage, men slap af. Det er fedt sådan noget. Der må være sådan en slime chunk her nærheden, fordi det er ikke første gang, jeg ser en slime her. Jeg så en sammen med jer, eller mens jeg optagede. Det så jeg nede ved... Jeg kan lige vise jer det bagefter. Og så har jeg set en lille slime heroppe før os. Samme sted. Ja, nu skal vi bare lige have dræbt dem. Mister lidt liv. Så vil jeg spise. Jeg er begyndt at spise alt mit rotten flesh. Eller det når jeg jo aldrig. Men her der så jeg en slime sidst. Der var kun én slime lige her. Og første slime vi fandt, den var dernede. Lige der. Faktisk. Lige dernede. Så det er jo ikke altså vi har fundet en okay, mængde slimes nu. Se, 11 slime balls, og jeg tror faktisk, vi har 5 deroppe lige nu. Måske. Nu skal jeg tænke. Se, vi har enchantet alle dem her til meget høje levels. Altså, jeg tror, det er level 50 alle 3. Eller level 47, 2 af dem måske. Jeg ved ikke. Men nu prøver han level 50 igen. Jeg vil så gerne have noget godt. Og der er mange, der siger, okay, bare enchant til level 50, fordi du får alligevel noget godt. Om du gør det 47 eller 50. Og så tænker jeg sådan lidt, jeg har jo ikke lagt mærke til en stor forskel lidt videre, så jeg kan jo prøve 50 igen. Så skifter jeg sådan lidt mellem 50 og 47. Det tænker jeg lidt over. Jamen, det vil vi gerne lige have. For... Nå, er det nærmest skyder dem? Fuck. Det tænkte jeg ikke over. Nu er han sur.
Ej, så rammer han vand. Så kom. Røvhul. Kom her. Run in. Kom så. Ej, hvor irriterende. Var han ikke lige der? Jeg kan ikke følge med ham. Så gider jeg ham heller ikke. Det kan være, han kommer herhen. Jeg ved ikke. Han skal nok være her på et tidspunkt. Det er ikke det, der er problemet. Nu skal bare lige have ordnet det her. Masse bone meal. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver det om for almindelig bone. Fordi så kunne jeg have tre gange så lidt. De kunne have været her alle sammen. Men det er sgu lidt lige meget. Jeg klarer mig nok. Prøv lige at lægge den der ind. Det kan vi de her slimes ind. Ah, okay, jeg havde 6 slimes. Men nu har vi råd til 17 sticky pistons. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg laver dem til. Men det er lidt i tvivl om. Nu kan vi sådan der. Åh, lol, lige præcis 64 og 64. Så er det meget fedt lavet. Skal vi have lagt nogle flere ting tilbage? Obsidian. Hvor har vi det? Det ligger vi her. Det er vores blocks, det her. Vores lidt underlige blocks. Jeg skal også have fundet noget mere diamant. Det gør jeg næste afsnit. Eller det... Jeg kan også gøre det off camera. Altså når jeg ikke optager. Det tror jeg faktisk jeg gør. Når jeg er færdig her. Så er det lidt bøvse lidt. Fordi jeg drukker sodavand. Men når jeg er færdig her, så tror jeg sgu jeg går ned og finder noget diamant. Skal vi se. Skal vi lige tænke. Vi skal bare ned og enchant. Fedt nok. Så enchanter vi den her til level 50. Level 50, 50, 50. Det er nogle dejlige lyde, der går rundt. De er jo herlige. Kom så med en 50. Gider vi ikke vente mere. Okay, jeg kommer lige tilbage, når jeg får den level 50. Sådan, så fandt jeg den level 50. Lige der. Fuck! Seriøst! Hader spillet mig eller sådan noget. Fuck, nej, nej, nej. Det er jo vildt irriterende. Prøv at se. De der tre, men... Nej, jeg får stress. Seriøst, aldrig mere level 50. Næste gang bliver det 49. Jeg bliver virkelig sur over sådan noget her. Seriøst, jeg har brugt, hvad, 2 timer på at komme level 50. Det bliver virkelig... Altså, jeg hader virkelig at komme level... Det er... Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg ser de her lys, men... Ej, jeg får stress. Seriøst. Det der, det var lige lort på lort. Nej, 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 nej. Hvor er det irriterende egentlig. For helvede. Åh. Jeg orker ikke engang det her nu. Jeg gider ikke noget. Jeg slutter episoden her. Jeg er sur nu. Fucking sur. Det er virkelig nederen, seriøst. Prøv lige. Hvad sker der? Er der noget galt med level 50? Eller hvad? Altså nu har jeg fået 3 udlæggelige 3 pickaxes hver gang jeg har taget level 50. Som I kan se her udlæggeligt. Altså det er jo... Åh, det er tartagtigt. Du er virkelig sur. Det er ikke fordi det er dårligt. Men det er jo altså level 50. Jo, så er det dårligt. Altså det der kan jeg jo få i hvad? Level 35? Det havde sparet mig så meget mere, hvis jeg skulle stå til level 35 kun. Bare fra level 40 til 50, det tager halvanden gange så lang tid. Altså de 10 levels. Det er jo vildt, altså. Det er ret nederen. Eller fra 40 til 50, det samme som halvanden gang så lang tid som... Jeg ved det ikke, jeg fik bare at vide, at det var halvanden gang så lang tid. Nu hørte jeg ikke helt efter, hvad det var. Men det var det for den her kedelige slutning af en episode. Ej, hvor sjovt. Blinker.
teknologi. Lol. Det er ikke smart. Nu spawner et eller andet lort et sted. Ej, det er fint nok. Det var det for den her episode. Vi ses. Hej hej.